Så trigonometriske funktioner, der er normalt cosinus og sinus, man bruger. Men der findes altså også tangens. Og sidste år, der så vi, man kan definere tangens på forskellige måder. Den måde, jeg definerede det på, det var at sige, at jeg tager sinusværdi og dividerer med cosinusværdi. For den her x her, så får jeg tangens frem. Så her, der er det bare det, som tangens er. Det er bare definitionen af det. Når jeg dividerer med noget, så må jeg ikke dividere med 0. Så jeg kan ikke putte alt ind på x's plads her. Jeg må ikke putte de x-værdier ind, hvor cosinus til den værdi er 0. Det går ikke. Så kan jeg ikke foretage min division. Og cosinus kan jo blive 0 nogle gange. Cosinus det er x-kvadraten. Så hvis jeg er her, så er cosinus 0. Hvis jeg er hernede, så er cosinus også 0. Så når det er pi halve i radianen, grader her, min radian er pi halve, eller når den er 3 halve pi, eller anden pi, så går det ikke. Det går heller ikke, hvis jeg tager en runde mere, og en runde mere, og en runde mere. Så lige præcis de to steder der, der er tangens ikke defineret. Og derfor så skriver de så her. Sådan lidt fint. Definitionsmængden for tangens, det betyder, hvad kan x'erne være? Hvor er det defineret her? Det er r, det vil sige, det er alle reelle tal. Undtagen dem, der kommer her. Og det er pi halve, 3 halve pi. Så er det igen, hvis jeg har kørt en halv omgang igen, så har jeg lagt pi til igen. Lagt pi til igen, lagt pi til igen. Og så skal jeg lukke alligevel. Kør næste pi, når det er rundt. Jeg ved ikke, om I kan høre. Jeg kunne også køre den anden vej rundt. Så mit problem er, hvis jeg rammer pi halve, så har jeg et problem. Så ligger jeg på 0 i x-værdi. Hvis jeg rammer 3 halve pi, ligger jeg på 0 i x-værdi igen. Hvis jeg kører sådan en halv omgang sammen med pi, så har jeg et problem igen. Eller hvis jeg starter med at køre den der vej, vil jeg have et problem her. Det er minus en halv pi. Det er den der overfor den der. Så hver gang jeg rammer det der punkt eller det der punkt, så går det ikke. Og det er alle de steder, som bliver pillet fra her. Men ellers så får jeg også de samme værdier frem, når det er tangens, jeg kigger på. Men her er det altså ikke hver 2 pi, men her er det allerede ved 1 pi eller ved pi. Og grafen for tangens, den ser anderledes ud. Den ser sådan her ud. Når min værdi er 0, så er tangens også 0. Jo tættere jeg kommer på de der 2 pi der, som jeg kan ikke bruge 2 pi, men jeg kan godt komme tæt på dem. Jo tættere jeg kommer derpå, jo højere værdi får jeg. Hvis man skal illustrere tangens grafisk, så det gør det ikke i bogen, men... Det er nok være svært at se noget herovre. Jeg tror lige, jeg skal have den her. Hvis man skal illustrere tangens grafisk, så er det... Så kan man tænke det sådan, at her er x-værdien 1. Hvis jeg har en vinkel v her, så er tangens til den vinkel. Det er y-værdien på det punkt, der hvor x-værdien er 1. Så det her punkt her, det har koordinaten 1, tangens til vinkel. X-koordinaten 1, y-koordinaten den der. Så det betyder, hvis jeg forlænger stregen her, der går igennem mit retningspunkt, indtil min x-værdi bliver 1, hvor høj er jeg så kommet op. Så hvis min vinkel er lille, så er jeg ikke kommet ret højt op. Jo større min vinkel bliver, jo højere kommer jeg op, og højere, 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 højere op. Og I kan se, at hvis min vinkel er rigtig stor, så fortsætter den her rigtig langt, før den når derud til 1. Så den her kan blive så stor, jeg overhovedet har lyst til. Jo tættere jeg kommer på pi halve eller 90 grader her, jo højere kommer op her. Men hvis jeg kommer helt op på pi halve eller 90 grader, så kan jeg aldrig nå derud. Så det kan ikke lade sig gøre. Så derfor så har tangens... Grafen til tangens, den har den her mærkelige form her. Den bliver altså større, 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 større. Den når aldrig helt herhen til, det kan den ikke. Der er den ikke defineret, så skulle vi dividere med 0, så går det galt. Men jeg kan komme så tæt på, jeg overhovedet har lyst til, jeg kan komme vilkårligt tæt på. Så kommer jeg bare rigtig højt op. Det kalder man asymptote, det der. Det er sådan en linje, som den nærmer sig mere og mere og mere, men den aldrig når. Så snart jeg lige kommer forbi det der, så ligger den rigtig langt hernede. Og så kommer den opad igen. Og så kommer den opad igen. Så I kan se, at den er også periodisk, den her. Den ser bare anderledes ud, og den har så de der huller der. Så den er ikke så velegnet til at beskrive sådan fine bølger og sådan noget. Der bruger man cosinus og sinus til. Og det er normalt dem, man har mest med at gøre, men... Det tager også lige tanken, altså.
Så samlet set om de her trigonometriske funktioner. Sinus, cosinus og tangens. Sinus og cosinus, definitionsmængden, det er det, som man kan putte ind i funktionen. Det som x er normalt. For sinus og cosinus, der kan vi putte hvad som helst, det vi har lyst til. Det sparer bare til, at vi er et eller andet sted på cirklen, eller vi har kørt et eller andet antal gange rundt på den cirkel der. Hvis jeg putter 147.000 ind, så svarer det bare til, at jeg kørte rundt på cirklen, og så er jeg blevet ved med at tælle. Okay, 3,14, 6,28, 2 pi, ikke? 4 pi, 6 pi, 8 pi, indtil jeg kommer ud på de der, hvad sagde jeg, 127.000, eller hvad jeg sagde, ikke? Så der er ikke noget problem, og man kan også putte negative tal ind, det svarer til at køre den anden vej rundt. Så jeg kan putte alle tal ind i cosinus og sinus. Det kan jeg altså ikke i tangens. De steder, hvor cosinusværdien bliver 0, der har jeg et problem, fordi så vil jeg komme til at dividere med 0, så dem kan jeg ikke putte ind. Ja. Det er bare det, der står her. Så det er, hvad x'erne kan være. Værdimængden, det er det, som funktionsværdierne kan være, y-værdierne kan være, løst sagt. Og for cosinus og sinus, der løber de mellem minus 1 og 1. Fordi cosinus og sinus, det var jo netop x-koordinaten og y-koordinaten henholdsvis for mit retningsprofil. Så når jeg kører rundt her på enhedscirklen, så kan x-koordinaten, den kan aldrig blive større end 1, for det er det længste, jeg er ude. Den kan aldrig blive mindre end minus 1. Så den sejler, den cykler bare rundt her imellem hele tiden. Og tilsvarende med y-koordinaten, som en værdimængde for cosinus og sinus, det som min resultat kan være, det som min funktionsværdi kan være, det ligger altid mellem minus 1 og 1. Det kan ikke komme uden for det. Så hvis I prøver at tage cosinus og minus første til noget, som ligger herude, så går det galt. Det skal ligge derinde til 0,1 eller andet. Og for tangens, som vi så, der er den anderledes. Den fortsætter bare opad og kommer ned fra os. Så den kan være alle mulige tal. Perioden, det er der, hvor den gentager sig igen. Cosinus og sinus, for at de gentager sig fuldstændig, så skal vi en hel gang rundt på den der ene cirkel der. Så gentager de sig, gentager sig, gentager sig. Så der er perioden 2pi. For tangens var den kun 1pi. Den gentog sig, når man gik 1pi. Det vigtigste her, det er cosinus og sinus. Det er mest dem, man kigger på, og det er dem, der er nemmest at se noget, altså se på ud fra enhedscirklen. Så det er dem normalt. Det er sådan lidt ekstra bonus. Det, der står her, det er bare, at hvis man parallelt forskyder sinus, så ryger den over i cosinus. Hvis man rykker den pi halve den ene vej, så ryger den over i den anden. Altså, hvad snakker jeg om? Det står bare på sådan en lidt finere måde her. Hvis jeg rykker sinus pi halve, så rammer den lige på sidste år. Så er den bare lidt for skud. Ja. Så trigonometriske funktioner, især cosinus og sinus, det betyder altså bare, at vi putter radianer ind, ikke? Og så kommer der et eller andet.